Vi har facecam på. Ja, igen. Jeg håber det dur. Ja, den ikke bare stopper med at optage med i det hele. Nej, det Der, hvor jeg det har er den der cykelræs. så skal I være glad for, at Det jeg har der en med mand, hvad? der kan redigere det sammen, det her lort. Nå, det der, det er truckers versus cykler. Jeez. Og trucks versus cycles. Det er fucking sjovt. Der er ikke mere online. Gustav, Mhm. er det dine forældre der? Nej, det tror jeg ikke. Du kan åbne og kigge. Nej, jeg kigger lige. Hvad er det? Det er bare Splat Patrick. Okay. Splat Patrick. Splat Patrick. Du er den eneste derinde. Er det det, du hedder? Nej, Ja. jeg hedder... Jeg hedder Host. Gå nu ud. Hva? Vi filmer! Vil du da ikke have en mus? Nej. Den er langt. Hey. Det Se her sammen. Se. Det er Patrick. prøv at lukke der. Prøv at lukke. Nå, jeg vil lave på. Stinker kring. Jeg laver en Vi filmer. YouTuber. Ja. Vi er YouTuber. Ja, så skal jeg tage og redigere de klip sammen. Nå ja, det er slettet de. Fordi de ikke er... Tænk på, at han er åbenbart YouTuber. Oh yeah! Nej, Jeg tænkte det. jeg er der. Er de gået? Nej, de sidder med mig nu. Men har han abonneret mig? Men vi skulle lige have dit navn jo. Nå, det er Dennis Samstrup. Nå ja, Dennis Amstrup, det er rigtigt. Altså, du Det kan godt får jeg ham Amstrup. lige til at gøre, når jeg kommer ind her. Du kan godt Amstrup. Home alone. Er det bare ude i et eller hvad? Eller er det ude i to? Det er ude i et, uden to ender. Ikke Dennis. Og det er Dennis Amstrup. Er det snabel af et eller andet? Eller? Nej. Bare det. Ja. Og så kommer der en kanal, som Bui. hedder Oliver Thomsen. Med det der billede. Ja, med hunden der. Ja. Jeg vil ikke så... Så vil jeg få ham til at subscribe dig nu. Jeg har subscribet ham. Har du det? Ja. Nå, okay. Ja, det har han faktisk. Var det bare en video, eller det hele? Hvad? Var det hele, eller en video? Man kan kun abonnere til ham. Nå, okay, man kan ikke... Nå, okay, jeg troede, det var sådan, man gik ind på hver video. Man likede. Man kan like video. Nå, men like video. Men abonnere, det kan man kun én. Nå, okay, så jeg abonnerer, I mener? Ja, Ja. sådan. Okay. Abonnenter, det er alle dem, der godt kan lide det. Boy. Der er en, der hedder... Ja, det er ham der. Ham der var i 4 stykker, og der var en, der prøvede at æde ham, men Hvad har du så lagt til en fisse? Nej. fuck i klam. Gå ned til en slikket. Der Gulle, du kan blive til en. Nu har jeg lige spist det. Nu har Gulle lige spist sig selv. Oh shit, mand. Nå, et split. Great split. Luksus. Der er en, der hedder Pandaman eller sådan noget. Please. Hobo. PL. Hobo. Sådan et Han hedder samme som mig. William. William. Det er mit rigtige navn. 81. Okay. Så det bedre bare ikke at blive kaldt Oliver. Jeg er ret stor. Der var ens tag, der var kill. Kill. Ja, der var Der er en, som hedder Free. Hello. free. Vi ser, om der er nogen, der er med i min crew. Der er en, som hedder Kim. Dø. Ja, Klosik. Min pige. og min tag, det sidder. Min pøl død og hunger. Gå det. Ja. Gør det. Prøv lige at kigge. Hvorfor? Hvorfor? Shit. En pink, som ikke har noget navn. En Jo. pink? Hobo. Hobo. Nu kan du altid kigge, om din mor Han kommer. er på en 7. plads. Nej, det er jo din mor. Ja, det ved jeg sgu da godt. Hvor er det over hans mor? Dig? Er du virkelig så mærkelig? Nej. Til bedst. Fucking lorte. Hobo! Homo, eller hvad skal du have med? Homo. Men han hedder Hobo. Men, Med YouTube. men jeg kalder ham for Hobo. Med YouTube. Homo. Ikke hobo, men homo. Kontrol W. Hvad fanden er det her?
Det er fingrene. Er det din? Ja. Helt egen? Ja. Kan I ikke bare... What the? Det står jo bare om på. Det er jo næsten ikke engang en forskel. Åh, det er det faktisk, da man spiller med lille computer. What the fuck? Hvordan fik han mig? Computeren fra min. Nej, det var det. Nej, lad os lige spille en gang. Vi spiller til 10 minutter, 9 minutter. Ja, 10 minutter og 9 minutter. Cool. Bøs. Bøs. Og det var min mor, der kørte der. Så nu kan vi spise lidt slik. Jeg har sgu ikke flere. Shit. Jeg har sgu spist det. Eller jeg har spist det. Shit. 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Vi skal have 6. Mit lykketal. Gør du, når du dør, så skal du have 6. 6 pomfritter i en pomfritkompøk. Komplik. Hvis du der er bilen. Hey, det var ham der plige. What the fuck? Det er seriøst, Thomas. Ja. Slet. Men det var alt for langt nede. Nej. Gå så væk. Gå så væk. Ja. Så var Nej, der, for helvede, dit lorte joystick. så var der, man lige trykker. Igen. Der. Fuck, jeg kan ikke komme over. Kan man komme over. Det var der, man lige klasker den. Det er det dårlige ved GTA. Der er ikke noget, der hedder flip car. Ui. Ej, jeg troede lige ikke, man kunne lave det der. Se, man kan ikke lave det. Gå det mig og Thomas, vi har lavet et trick på GTA multiplayer. Fuck mig med det der. Team Pro. Det kan ikke Han er Ja, mig. eller... Okay, lad os spille. Ikke. Er han der? Ja, han er mig. At han der. Ja, han er. Og det var sådan, gøre, hvad han var så. Jeg har på den min. Jeg har ikke. Og det er fordi jeg står. Godt sige, når du dør, så går vi lige ovenpå. Nej, skal jeg først lige op til 10-7 minutter. Ja, 10 minutter. 10 minutter. Vi kan sgu bare sætte filmen. Nej, Jeg kan. vi laver lige. Når han dør, så sætter han lige video på pause, så skrider vi lige ovenpå og henter noget. Nej! Ja, så dør han. Så Okay, vi ses om lidt. Okay, så er vi i gang igen. Jeg håber, vi kan. Hey, vent, er jeg en bi? Er jeg kommet i level up? Har du skiftet ind på din bror? Nej, jeg har ikke engang bil. Du sagde, du var meget bedre end mig. Ja, på min gamle bror. Så jeg har fået en bi for længst. Ja, jeg var sat den på dig. Nå. Jeg troede, jeg stadigvæk bare var en... Hvad er det nu? FD. Jeg troede stadigvæk kun, jeg var i level til FD. Hallo, jeg har lige fået næsten 1000. Og så har jeg... Lige der, de skin. Vent, lad mig lige tjekke, om jeg kan. Jeg vil gerne have Lizard. Det er så. Lizard. Så hold nu kæft med beatbox. Ja. Babin kugler, babin er Og jeg knipper lidt for løg. Og jeg knipper lidt for løg. Og det var, vil du gerne hjælpe til mig, så kører min bror. Nej. Jeg får min mor til at ændre sig. Det er sgu. Det gider du virkelig ikke. Det er sgu. I hate you. Jeg hater dig. Jeg hater dig. Han trykkede. Men lidt. Ja, vent, spiller du det der, du virkelig godt kunne tænke dig? Det kører jeg ikke. Hvorfor kunne du Der er ikke? fucking aldrig nogen, der gider ikke gøre ind, mand. Bare min løg, bare min cola, for jeg er aldrig fløj. Du har ikke Skal du egentlig ikke til at stoppe videoen? Jeg synes ikke, hvad det der... Når jeg dør, så... Ja, altid når han dør, den tredje gang, hvor han dør i hans video, så stopper